Musvitens fiskeholdsserver, hvor jeg ligesom skal svare på dem. Jeg glæder mig meget. Dejligt. Lad os starte den første. Med Julie Junkiefire, som spørger, hvor gammel jeg er. Jeg ved ikke helt, for det er Stardew. Altså Star Stable. Altså, jeg er Stardew, men jeg blev købt på et tidspunkt. Men jeg ved ikke helt, hvordan det der er købt, når jeg var gammel jeg var dengang. Men jeg synes, jeg er sej nok til. Lad os bare skyde på den samme eller som Babelot. Eller han hedder jo faktisk Firetail. Nå, Scarlet Cute Love spørger mig så også. Stardew har du en kæreste? Sky Cute Love. Nej, jeg har ikke en kæreste. Men altså, jeg kan faktisk rigtig godt lide Firetail. Eller den I kalder for Babelot. Men altså, jeg synes bare måske Babelot er lidt navn for hans karakteres navn i serien. Ikke hans rigtige navn. Jeg synes ikke, at Babelot er en virkelig god skuespiller. Godt. Gil har spurgt mig også om noget. Stardew, kan du lide ost i kaffe? Nej, det kan jeg ikke. Det kan jeg i hvert fald ikke. Sky, du har godt spørgsmål til mig. Har du ikke det? Stardew, kan du lide, at du ikke har brugt til en serie? Altså. Det er et svært spørgsmål. Jeg kan nu godt lide, at jeg ikke har så meget. Altså, jeg har meget fritid i hvert fald. Så jeg kan i hvert fald slappe af, altså forhold til det vandre der. Det skal jeg fare rundt sammen med musvitten. Stakkels dem. Men jeg vil nu også gerne være med i en serie, fordi eller kunne jeg ikke være god nok? Hvorfor ikke mig? Bare lige smid like i den her video, hvis I gerne vil have Stardew med i en serie. Okay? Eller så bare skriv det ned i kommentaren. Godt. Pasta. Det lyder dumt. Altså, der er givet bedre. Pasta, find et andet kæde navn. Godt. Pasta. Spørg mig om. Pasta igen. Igen, Pasta, find et andet navn. Altså, hvis du nu hed Pasta, så var den eneste grund nok kun, at du hed Asta. Godt. Stardew. Kan du lide at spille Stardew Valley? Hvad er Stardew Valley? Er det min by? Altså, Valley betyder sådan by, eller sådan by, village valley. Men altså, betyder det så, at jeg har en by? Har jeg en by? Er jeg borgmester i byen? Oh my god! Jeg har en by! Okay, det håber jeg! Altså, spilleby? Jeg vil gerne spille Stardew Valley, fordi det vil jeg være god til. Jeg hedder Stardew. Booster spørger mig om musvitten giver mig mad. Jeg fik faktisk mad i dag, så tag den jeg derude, der tror I at ja. Hun giver mig nogle gange mad. Der er sådan 3 ugers med mig godt mål til mad. Men i dag fik jeg mad, og det fik jeg også i går og i forgårs. Det er en fremskridt. Det synes jeg godt. Det er godt, at musvitten kan give os med. Og det her, det er en længere en fra Mia Strawberry Glass. Stardew, har du kæledyr? Har du venner? Er du sød? Hvad er din livret? Hvad er din hobby? Hvad kan du bedst lide at lave? Jordbær, Marie. Rolig altså. Godt. Hvad skal forstyrrelsen? Jeg må svinde gennem bare lidt. Gav mig lige noget med. Godt. Men altså, jeg har haft et kæledyr. Søde Silje, altså. Hun var så dejlig hernede. Har jeg venner? Den er svær. Jeg har jo min Andalusia-række, jeg er på lige nu. Sammen med Dark Phantom og Firetail og Crystal Guardian. Men jeg snakker ikke så meget med Crystal Guardian, fordi hun ligesom ikke er ved siden af min boks. Så det er lidt svært. Er du sød? Ja. Hvad er din livret? Det ved jeg ikke. Jeg får kun det, Maja giver mig. Eller musvitten giver mig selvfølgelig. Det er ikke fordi Maja gør det. Hvad er din hobby? At optage videoer? Ja, det er min hobby. Jeg laver videoer nu. Stardew laver videoer og spiller Stardew Valley. Det er min hobby for nu af. Hvad kan du bedst lide at lave? Det jeg lige har sagt er min hobby, for det er min hobby, så jeg kan bedst lide at lave min hobby. Okay, Sky Cute Love har givet mig en nu. Er nogen ulemper ved at være en magisk hest? Skyler, Cute Love. Altså, du får kun nogle gange et chok, når du ligesom forvandles om til en magisk eller en normal hest. Men altså, man vender sig til det. Altså, det er ikke bare fordi, jeg er ligesom Brave Blood i serien Brave. Altså, han er godt nok træt af at være en magisk hest. Og
Sophie Pratt kommer også med nogle beskeder. Hvem er din bedste ven? Åh, det er nok Dark Phantom, fordi jeg vil hellere se Firetail som et crush. Eller, som folk, jeg kan godt lide. Jeg kan godt lide Firetail. Jeg har godt lide Firetail. Elsker du Musviten? Ikke elsker, men jeg har ikke noget imod hende. Så, vi er gode venner. Hvad kan du bedst lide, græs eller hø? Jeg har ikke været ude på marken i rigtig lang tid, fordi jeg ligesom ikke må. Jeg skal så på min andalusia-række, så jeg vil være glad for noget. Græs? Ja, græs. Græs, selvfølgelig. Okay, Signe, Ninja, giver mig det her. Er Maggie en god ejer? Nej, så er det sagt. Feta. Kan du lide Brave Blood? Oh my god! Feta har rendet ned. Åh nej. Okay, jeg kan godt lide Brave Blood. Jeg kan godt lide Brave Blood. Så er det sagt. Skyler igen. Du har sådan en god pålidelig skriver til mig. Har du en bedste ven, som er en hest? Dark Phantom, duh. Kartoffel Ninja Potato Bird skriver også ned til mig. Stardew, hvad kan du bedst lide? Kartofler eller æg? Kan jeg overhovedet spise æg? Ved du hvad? Jeg ser kartofler. Feta kommer af den igen. Stardew, kan du lide Brave Blood? Feta, du er meget obsessed. Altså, ja, jeg kan godt lide ham. Så er det sagt. Det var vist ikke mere. Det var vist det, vi havde. Håber jeg, at I kunne lide den her video, og synes, det har været fedt at se. Så er der ikke mere at sige, end at vi skal like den, og vi skal abonnere til Musviten. Og husk selvfølgelig at skrive, om jeg skal lave mere af Musviten, svarer jeres virkelig gode spørgsmål. Altså, nogen var lidt dumme, men altså, jeg siger ikke vel sådan. Stardew må jo også gerne have meninger. Ikke sandt? Godt. Så er der ikke mere at sige i den her video end. Bye, bye. Stardew er sejere end dig. Der skal huske at like.